Happy fucking fødselsdag, Jakob. Det er helt fucking selv. Fordi min fucking lortefar har bare valgt at blive væk. Du havde fucking lovet mig at komme til min fødselsdag, dumme far. Det gjorde du så fucking ikke. Lorte pik. Kraften med svag du er. Så det, jeg kommer fandme hen til din fødselsdag. Og så det herhjemme. Så låser jeg mig fandme ind på min værelse. Så sidder jeg der helt alene. Og tænker på alle mulige skumle planer, jeg kan udsætte dig for. Hvad fucking fyr af med din egen hækkesak, som du har fået i fødselsdagsgave af søster Bjarne. Vi har indgået en aftale med Sasha om, at I ser mig. Bare irriterer mig, og så på min fødselsdag. Og ved du hvad? Jeg vidste det hele tiden, dumme far. Dumme Kim Storbror. Dumme pisser, som knæpper sin mor. Og en eller anden pisse ulækkert. For helvede, mand. Nå, hvad har vi her, far, hva'? Hvad har vi her? Jeg tør kraftedeme ikke ryge på den, mand, fordi jeg er fuldstændig sikker på, at du har proppet den op i røven på Kim Storbror, eller sådan en eller anden ulækkert, som jeg ved ikke kunne finde på at lave sammen i en pisse klamme, mand. Det er for helvedes stank. Jeg øger kraftedeme hver en bræt, der er stik på panden. Fucking spist og så brækket op igen. Det kan kun være Kim Storbrors drøvhul, det her. Nå, Kim Storbror. Skal du lige have dagens bagdrønner, eller hvad? Ja, men Jakobs far. Det ved jeg, kan lide det. Nej, men i dag gør jeg det ikke med min dolk. I dag er det med min tiba, der gør det. Okay. Og så, når du har fået gennem bagdrønner, så er du kraftedeme klar. Så jeg går hen i hulen og kigger pækker bagefter. Ja, det er også rigtigt, Jakobs far. Så det vil jeg gøre nu. Og så, bare for at gøre det helt værre, så jeg være at spise frugt i morgen i receptionen. Sådan at Jakob ikke får nogen moonkar. Ja, god idé, jeg skal gøre det, vi hader alle sammen Jakob. Gør det for helvede. Kim Storbror. Ja, det gør jeg også. Det gør jeg hver dag. Ja, gør det for helvede. Så bliver det næste dag. Så kom Kim Storbror af til fodklubben. Hej Moja! Hej min lille dreng. Har du fundet noget pæk i røven eller hvad? Som mor altid siger, at du gør det hjemme. Ja, og jeg kan ikke spise frugt i dag, fordi min far har dolket pækken så hårdt op i skaldet på mig. Nå, men det forstår jeg også godt, min lille snuskebasse. Vi elsker dig alle sammen så højt, selvom du er en fucking lortebølle. Der bygger en lort. Det er ellers ærgerligt, at du ikke spiser med til frugt i dag. Fordi, kan du gætte, hvad vi skal have, Kim Storbror? Kan du gætte det, hva'? Kan du gætte det? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan sige, det rimer på det fucking lortepik. Vi skal have fucking pik til frugt. Det vil jeg fandme gerne have alligevel, men jeg skal ud og blokere for Jakob, så han ikke kan få moonkart. Ja, men det forstår jeg også godt, fordi Jakob er jo fucking lortehoved. Og han skal bare dø. Dø helt vildt. Dø. Ja. Han skal dø fucking meget. Jakob han er alt for sej. Derfor skal han udryddes. Og ned og ligge under jorden. Sådan at det kun er regnormen, der synes, at han er for sej dernede under jorden. Så vi skal ikke kigge på ham mere. Fordi ellers så bliver han bare statsminister eller sådan en pisseklam ulækker. Ja, det tror jeg, du har fuldstændig ret i, Kim Storbror. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i, Kim Storbror. Det har du fuldstændig ret i. Så når Kim Storbror står ude
ved munkaren og blokerer for mig. Så, Kims storebror, så står du her ved indgangen. Men så kommer Jens storebror Hassan. Så kommer Hassan og dræber dig, Kims storebror. Så kommer Hassan, han står stærk, han kommer og dræber dig. Fordi Kims storebror Hassan, han er ikke bare en normal dreng, han er adopteret fra der, hvor Hercules kommer fra. Så han kan bare banke dig sønder sammen, så i morgen så kommer han går ind og spiser frugt med de andre, mens de står og blokerer for mig. Så kommer Hassan hen til cykelskuddet, mens der ingen andre mennesker er. Lille Kims storebror. Ja, Kims storebror. Din klamme satan. Hvem griner så sidst, hva'? Hvem griner sidst og bedst? Det er ikke dig, det er mig og Hassan og Jens. Så kommer Hassan hen til dig, så siger han, hallo, Kims storebror, hvorfor gør du det der? Hvorfor står vi der? Jeg skal have frugt, der er pæk til dig, din klamme skid. Så siger Hassan bare, ja, lille Kims storebror, du må godt få min pæk, men det bliver først, når du er revet over i 8 lige store stykker. Så skal jeg kraftigt nok sætte dig røven, det skal jeg nok da. Så, siger Kims storebror, nej, du må ikke dræbe mig, Hassan, for helvede. Så hvorfor, nej, du må ikke dræbe mig. Hassan, der har sådan en lys fremtid. Jeg har en lys fremtid. Der ved, jeg er en god mand. Du er en god mand. Ja, men så siger Hassan, ja, men Jakob siger, at du er en lille skidt fyr. Og det er du også, du kan lide at få pæk, og du er bøsser og alt muligt. Så rent faktisk skulle bare dø. Og så Kims storebror, ja, fuck dig, mand. Og så prøver Kims storebror at gå hen til Hassan. Så Hassan gør bare, smadrer ham ned i jorden. Så han går fucking i to, mand. Og så fucking om der ikke bliver faldet på hals, fordi fucking Kims storebror. Lorte fødselsdag. Farvel.